Vi har altså ramt 60.000 subscribers her på YouTube, og det er altså fuldstændig vanvittigt. Altså jeg kan ikke sige andet end tusind tak til alle jer, der har abonneret på min kanal. Uden jer havde jeg haft 0 subscribers, så det betyder altså rigtig meget. Jeg har også gjort mig nogle overvejelser om, hvorvidt jeg skulle lave en 60.000 sub special, men jeg har ikke helt kommet frem til, hvad det skulle være, fordi nu har jeg hoppet ud af et fly. Så hvis der er nogen af jer, der har en god idé til en 60.000 sub special, så må jeg meget gerne lægge en kommentar hernede i kommentarfeltet, fordi så kan det altså være det jeres idé, jeg bruger. Og så kan det jo også være, at man kommer med i videoen, men jeg ved det ikke 100% endnu. Det kommer selvfølgelig også an på, hvad det er. Så jeg kan ikke love noget, men jeg har i hvert fald brug for jeres hjælp. Hej alle sammen, velkommen til den her video. En meget efterspurgt video på kanalen. Jeg har endelig fået Andreas med i svømmehallen. Hvad så, bro? Hvad så, man? Er vi klar eller hvad? Selvfølgelig er vi klar, selvfølgelig er vi klar. Det er lang tid siden, jeg har sprunget, men det går nok. Ja, altså det er faktisk første gang, vi laver en video i svømmehallen. Ja. Men vi skal ikke kun hoppe fra vipper i dag, fordi det er sådan, at vi har en airtrack med herinde i dag. Jeg kunne godt tænke mig at prøve at lave en baglænder ude på vandet. Det kunne være meget sjovt, kunne det? Ja, det kunne faktisk være ret fedt. Altså, jeg gad godt lave fuld du ved, med sådan en exudlukning inden i den. Det er rimelig sindssygt, hvis du gør det. Ja, det må vi jo så se. Men er du klar på at fyre den lidt af? Det er jo klart. Selvfølgelig er det. Hvis I gerne vil se flere videoer med Andreas, så glem ikke at smide et like på videoen, abonner på kanalen og tryk på klokken. Du er vant til at springe trampolin. Ja, det er. Så det er en lidt anden ting at prøve vipper. Okay, Andreas starter allerede ud med at springe fra 1 meter vippen. Hvad har du til os? Ja, det er jo så et godt spørgsmål, fordi jeg kan sgu ikke springe vipper, jeg var lige at falde allerede. Det er jo noget om. Er nøj. Okay. Det var varmt nok. Hvordan var det først? Nej, det var faktisk fint, det er ikke så slemt. Hvad skal jeg køre? Skal jeg køre kort på? Gør det lige. Første forsøg. Ja, jeg har overvejet. Værsgo. Lige den sidste halve der, den er ikke nem. Det er sgu dejligt at være i gang igen. Ja. Og jeg kommer ikke rundt igen. Ja, så det var da tæt på nok. Hvor mange var det? 2,5 tror jeg. Jeg laver lige halvanden fra den her til at starte med. Hvad skal du så lave nu? 2,5 forlæns. Det er altså ret med høren. Den var god den der. Jeg vil gerne op på 3 meter. Men jeg lander sikkert på ryggen. Kom ven. Så Andreas han fik lige kørt sin Barani ind, og yeah. Du snakker om noget half full, og det er egentlig bare det samme spring, bare med en helskru på til sidst i stedet for bare en baglænder. Det var vildt! Ja, det var faktisk ikke så færdigt. Jeg vil gerne have Randy, tror jeg. Du har den, jeg ved. Okay, Andreas han kører full ind, og så varmer han os op til at lave full. Tænker vi fuld? Ja. Er det fuld et trick, vi har lavet i vand før? Nej. Aldrig. Ikke i vand. Nej, jeg har aldrig lavet det i vand før. Jo! Sådan helt alt, det er bare det samme som at springe trampolin jo. Det er et mærkeligt afsæt, og så er det sådan, så lander jeg ikke trampolin. Ja, igen. Man lander jo bare i vand. Du har tænkt dig at kaste ud en Randy. Ja, han melder nok højst sandsynligt senere. Altså, han er så syg, han er. Det er første gang, vi er i svømmehallen sådan rigtigt med videoen her, og så laver han bare de vilde ting her. Altså han nu lagde, havde nu straks fuld harp så, fordi jeg er jo næsten nødt til at lave Randy jo. Okay, det var rimelig nøjere, at jeg fortrød i luften. Jamen, det var første forsøg. Jeg fortrød i luften, men ja. Altså, den skal jo rundt den i dag. Den skal rundt. Så må vi se, om jeg slår mig. Det er jo fint, bare den røver. Dobbelt forlæns salto, 2,5 brug. Held og lykke med det, du. Jamen, jeg lander på ryggen nu i hvert fald. Nej, du gør ikke. Du har den. Ja! Okay, det var crazy det der. Det var fint nok. Jeg prøver at lave en halv målbær. Kan du egentlig det, Andreas? Ja, det ved jeg ikke engang. Den var jo fint nok. Ja, den var fint. Det er vel sådan nu, tænker jeg. Jeg krydser fingre for, han lander godt. Hvad er det for en situation, jeg har havnet i? Nej. Altså, jeg lander på maven eller ryggen. Sådan er det. Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Få lad os se. Hvad har du taget med, Jesper? Jamen i dag der har vi simpelthen fået en airtrack med. Den er ikke så stor, men tænker vi godt, at vi kan lave noget sjov på den alligevel. Det skal nok blive godt. Skal vi prøve at fyre luft i den? Lad os gøre det. Så lykkedes det. Og nu skal vi have den ud på vandet og prøve at se, om vi kan lave salto ude på. Skal jeg starte? Ja. Man skal nok have en flade under, hvis man skal lave noget på den, tror jeg. Jo! Okay. Nej!
Vi prøver lige det samme igen, bare med plader denne gang. Jeg tror, det kommer til at fungere lidt bedre. De her, de flyder allerede. Og når vi sætter en airtrack op på, så tror jeg godt, vi kan sådan hoppe rundt på den. Det går nok ikke kun med én ting. Nej. Må jeg starte? Jeg vil starte den her gang. Må jeg teste? Ja. Jeg kan nok godt lave en bagdender her. Kan det lade sig gøre? Ja, det lykkes. Ja, det var fint nok. Altså, jeg landede ikke, men det er fandme svært. Nu prøver jeg at lande min. What? Nu skal vi se en triple baglæns salto fra 5 meter ved dem. Jonas har simpelthen tænkt sig at køre den. Det er crazy. Stil roligt, jo. Så Andreas og jeg er simpelthen kommet ud af svømmehallen, og vi har lavet en masse udspring og en masse saltoer. Det siger du ikke, man. Og det har været mega fedt. Ja, det har det altså. Det har været hyggeligt. Dejligt at komme i gang igen. Ja. Det er jo længe siden, vi har lavet noget sammen. Det er fandme lang tid siden, vi har været sammen. Det er alt for lang tid siden. Så er det altså lige dagen efter. Jeg nåede ikke rigtig at filme mere i går sammen med Andreas, men det er sådan, så jeg vil lige prøve en ting, inden det er, vi runder videoen af. Som I kan se, så befinder jeg mig lige nu ude på en båd. Det gør jeg altså, fordi at jeg har en airtrack med, som vi også havde med i går. Den skal vi have ud på vandet efter en båd. Så her har vi airtracken, og båden er hernede. Det er den, vi skal sejle med. Det er altså den, vi har fået lov til at låne i dag til dagens video. Jeg er i hvert fald mega spændt på at se, om det kan lade sig gøre. Vi prøver lige at arbejde på en løsning på, hvordan jeg kan holde fast i båden. Men lad os lige få airtracken i vandet. Nu er jeg lige gået ombord på båden, og jeg skal ud på airtracken her om et par minutter. Det bliver også koldt, tror jeg, fordi jeg ruer sikkert lige et par gange. Vi sejler bare lige en hurtig tur ud her, og så rundt om. Så er vi altså kommet ud på vandet, og vi skal lige finde ud af, hvor jeg går på. Så skal lige rette snoren, så jeg sejler lige. Vi prøver nu. Så vi er båden der, og vi er airtrack her. Så er der altså bare fart på. Jamen, nu sejler vi bare ud af byen. Som I kan se der, så virker det rent faktisk. Vi kan sejle med en airtrack bagved. Jeg vil gerne lige prøve at lave en baglænder, imens båden sejler. Så det skal jeg altså lige have prøvet. Så er jeg lige kommet op på land igen. Det har været en sjov oplevelse at prøve at få lov til at være ude på en airtrack ude på vandet. Det fungerede meget godt, og især efter båden. Og som jeg sagde i den sidste video, så er der altså First Grade Meet and Greet og lagersal i Kolding den 2. til 3. oktober. Og der kommer jeg og en masse andre YouTubere til at sælge merch og snakke med jer. Så hvis I ikke allerede har været inde og købe en billet, så hop ned i beskrivelsen hernede og køb en. Jeg håber i hvert fald at se en masse af jer. Og hvis I gerne vil op på skærmen, lige smid en kommentar lige her. Så skal I selvfølgelig bare abonnere og trykke på klokken, så der er mulighed for det. Ellers så takker vi bare herfra, så tusind tak, fordi I så med. Vi ses en anden gang YouTube. Hej hej.